skummet mælk? Når vi arbejder med at finde ud af, hvad man spiser og drak i oldtiden, så er det vigtigste kildemateriale, vi har faktisk, forkullet materiale, som vi finder i arkæologiske udgravninger. Og det kan belyse meget om, hvad man spiser. Men når det drejer sig om, hvad vi drikker, så er noget af det, vi har kigget rigtig meget efter, det er øl. Tilbage til jernalder, der har vi fundet malt, som jo er udgangspunktet for at lave øl. Vi har også en øl fra bronzealderen i Ægtepigens grav, men ældre end det har vi faktisk ikke tegn på øl. Til gengæld går ud fra, at bønderne, da de indvandrede for 6.000 år siden, havde øl med som en del af hele den pakke af landbrugs- og landbrugsrelaterede produkter, de havde. Vi mangler bare fundene. Hidtil har vi ikke kunne se det på det forkullede materiale. Problemet er, at vi ikke kan se spiren på de meget gamle kerner, fordi hvis der har været en spire, som er tegn på, at det er lavet til malt, så er den faldet af og væk. Heldigvis så har vi faktisk fået en ny metode, hvor det ikke er ydre tegn uden på kernen, vi bruger, men faktisk mikroskopisk tegn inde i kernen. Vores forskningsprojekt det går ud på at belyse, hvornår man begynder at brygge øl inden for det danske område. Vi tror selvfølgelig, at man begynder at brygge allerede i bundestenalderen. Der er masser af indikationer på, at man allerede i trækbægerkultur bryggede øl. Vi ved, at de tidlige bønder udførte en masse ritualer. De holdt store fester. De opførte masser af de her monumenter, gravmonumenter. I forbindelse med mange af de her ritualer, så er det meget nærliggende at forestille sig, at alkohol kunne have spillet en rolle. Det vil have fungeret som et stærkt middel til at skabe fællesskab, men også til at opbygge og nedbryde sociale hierarkier i samfundet. På mange måder så kan man sige, at hvis man allerede begynder at brygge øl og drikke øl i bundestenalderen, og det er en vigtig del af ritualer og fællesskabsdyrkelse allerede på det her tidspunkt for 6.000 år siden, så trækker det også nogle ret interessante spor til moderne samfund i dag, hvor vi også ser, at alkohol ofte er forbundet med etablering af sociale relationer og fællesskabsdyrkelse. I forbindelse med det, vi laver herude, der har vi fået fremstillet en lang række rekonstruktioner af trækbæger og kar, som er blevet fremstillet her i keramikværkstedet i potteriet i Savnlandet af Inger. Og hun har lavet både store trækbæger, mellemstore, nogle af de allerstørste trækbæger, vi kunne finde fra trækbægerkultur, men også mellemstore og små trækbæger og øskenkrukker. Og dem brygger vi og laver en lang række både brygningsforsøg og mesker i de her kar, men vi gærer også i de her kar og laver en masse forsøg både med at gære med vildgær og forskellige bærtyper osv. En vigtig del af de her forsøg, det består også i, at vi får opbygget en referencesamling af komparativt materiale. Og det er det, vi laver i de her forsøg, hvor vi simpelthen brygger, og vi bevidst lader noget af vores bryg brænde på. Og vi laver også forskellige grødtyper, som vi også brænder på bevidst, simpelthen for at simulere et uheld. Og det her materiale, det tager vi så med tilbage og undersøger i mikroskop og sammenligner med det, vi finder på arkæologiske udgravninger. Og det gør vi selvfølgelig for at blive klogere på, hvordan vi kan identificere brygningsprocesser i oldtiden. Vi har undersøgt stivelse i arkæologiske korn. Fordi at når man tager korn og laver det til malt, så kommer der sådan nogle huller inde i de her stivelseskugler, som er inde i korn. Og nu har vi fundet ud af, at det kan man faktisk se i de arkæologiske korn. Det vidste man ikke før. Og nu vil vi gerne finde ud af, om de samme stivelseskorn, de så kommer til at sidde på keramik, som man jo så måske har brugt til at lave øl. Jeg sidder her med noget korn, og som afgrødeforsker vil jeg gerne vide, hvorfor det lige præcis er korn, der er blevet noget, som er så vigtigt for mennesker. Og jeg tror, at grunden til, at mennesker i oldtiden begyndte at bruge korn, som de fandt vildt i naturen først, det var, at de fandt ud af, at de kan bruge det til at lave øl. Når man laver øl, så får man sådan en mæsk. Og der har vi fundet ud af, at vi med et mikroskop kan se, at enzymerne har gjort det, de skal gøre for at kunne lave øl. Og nu vil vi undersøge, om man kan finde det på keramik. Så på det her keramik, der har vi lavet en mæsk. Og så nu skal vi med mikroskopet se, om den enzymaktivitet, som kendetegner ølbrygning, den er at finde på det her keramik. Her der er vi i gang med gæringen, og det er for, at vi kan få lavet vores sukkervand til alkohol. Det har vi så valgt at gøre på nogle forskellige måder. Vi bruger blandt andet et øskenkar,
hvor at vi har den her mulighed, og der har vi brugt øskerne til, som et hængegar, så vi har simpelthen kørt snor igennem hele vejen op. Og så har vi placeret en lærskive på toppen, som lå, og strammet efter med et stykke kohud og en snor. Noget af det, vi har fundet ud af, det er jo faktisk, at traktbærerne fungerer helt suverænt til at mæske i. Og vi har jo mæsket både i de mellemstore traktbærer, som er den her størrelse, og de store traktbærer. Og der har vi faktisk fundet ud af, at de store traktbærer er de bedste, fordi de holder suverænt godt på varmen. Især dem, der har en lidt flad eller afrundet bund. Lidt ligesom det her kar. Der er også væsentligt mere masse i det, kan man sige. Så når først det er varmet op, så har keramik jo den egenskab, at det bare holder rigtig godt på varmen. Ja. Så jeg tænker, det er med til at også, ja, give den der jævne varmefordeling ind i mæsken. Vi finder de her runde, flade lerskiver i det arkæologiske materiale fra midten af bondestenalderen, ca. 3000 før Kristi. Og det er ikke klart, hvad de har været brugt til. Så jeg har kigget på en masse af dem i mikroskop, altså de rigtige arkeologiske fund, og kan se en masse forskellige brugsspor på dem. Blandt andet, at der er små rester af fastbrændte madskorper, som er blevet vasket godt og grundigt væk. De rekonstruerede lerskiver, dem bruger vi på forskellige måder. Blandt andet til at lave brød på over gløder, så prøver vi at udsætte dem for forskellige slid, og så rengør vi dem rigtig meget. Så kan vi så tage dem med tilbage til mikroskopet og se, om brugsporene, vi laver på de her lerskiver, passer med det arkeologiske materiale. Og om vi så kan blive klogere på, hvad det er, de har været brugt til. Prøver vi at genskabe det. Vi laver et lille eksperiment, hvor vi har fået rekonstrueret nogle kogekar fra den mellemste bondestenalder, ca. 3000 før Kristus, hvor vi prøver at bruge dem til at lave grød i første omgang i hvert fald. Så mit lille eksperiment, det er at prøve at se, om der er en forskel i de fedtsyre, der indlejrer sig i karret efter kogning. Det vil sige, at jeg kigger efter umættede fedtsyre eller lipider, hvor at jeg har en teori, der siger, at måske jo flere fedtsyre vi finder, desto mere er karret blevet brugt. Så det vil vi efterprøve med at have et kar, vi bruger 40 gange, og et, vi bruger 20 gange, og et, vi bruger 10 gange. Og så se, hvordan fedtsyrene de er degraderet i forhold til hinanden. Det vil sige, om jeg stadig kan se, om der er et kogekar, der er blevet brugt mere end et andet kogekar. Og det vil måske være en proxy for at kunne identificere et kogekar arkeologisk set. Her der skal vi smage på en øl, som vi lavede herude for et par uger siden i Savnlandet. Og det er en øl, der er lavet på Nøgenbyg, og så har vi tilsat lidt porse til den. Skål! Skål. Mm. Den er blevet god. Den er virkelig god. Ja. Og med en alkoholprocent på 5,5, der sparker den lidt. Ja. Det har været virkelig sjovt, og vi har lært super meget, vil jeg sige, om, hvordan man har brygget i oldtiden. Ja. Og vi har også fået noget rigtig godt materiale med hjem. Ja. For kulde materiale. Der er forskning til lang tid efter det her. Det er der, ja. Og så har det været fuldstændig fantastisk at se alle de her kar i brug, som i virkelig i brug.